Så har vi jo kokotodashi, og den er der mange, der har store problemer med, fordi man måske har for meget fart på, så man kommer til at stå sådan her, eller man er lige lidt forsigtig, så man kommer til at stå sådan her. Det kan gøres på fuldstændig samme måde. 1 kvadratmeter. Nu viser jeg lige fra siden. Det, der er vigtigt, er, når man går frem, at man lige tør gå lidt længere, end man tror, man kan. Så man kommer lige lidt længere ud. Hvis jeg nu står her, så forestiller jeg mig, at det ben er en stol. Så sætter jeg mig på stolen her, og tager de her ben ud, ned herud. Så står jeg faktisk, som jeg skal. Hvis jeg står sådan her, så står jeg ikke rigtigt. Hvis jeg står sådan her, så står jeg heller ikke rigtigt. Og så står på. Så kommer det til at se ud. Så nu laver vi den herfra. Herfra. Først går frem. Venstre hånd op. Højre hånd på denne side. Sådan lige ind mod halsen. Ikke sådan her. Og så glider man frem. Glider ned, mens den her fod den drejer. Glider man ud. Og så står man stov. På den samme måde som før, så trykker man med det forreste ben. Man trykker for at komme op, men man rejser sig ikke op. Så trækker man den her hånd ud, mens man kommer op. Kommer den her herop. Og det gør man så i en flydende bevægelse. Hup. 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 Og nu viser jeg lige lidt fra siden. Så herfra, venstre hånd, højre hånd op. Det, der er vigtigt her, det er, at I kommer lidt kime på, så det ikke bare bliver sådan noget forsigtigt noget. Kime på, forspænd lidt muskler, sådan at I får trænet jeres muskelbasser, som er blevet lidt slappe måske her de sidste par uger. Så når I kommer tilbage til træningen, så er I mere fit for fight, end hvis den bare har stået på lørdagsslik.